Hej YouTube, Hej YouTube. og jeg har Emil med, og jeg vil godt vise lidt rundt på en server. Det er min server. Ja, det er hans, og det er så spawn. Så her er altså sådan en lille shop der, og her kan du læse om the owner og alt det der. Og prøv at komme med her, de gamer. Og det er regler. Herind, gennem den her portal, Så kommer du så til... kommer vi til en by. Her. Som vi har lavet. Ja. Og ja, skal vi gå tilbage? Ja. Så kan man gå ned her. Ja, så går du ned her. For at komme ud til survival, er det ikke det? Jo. Så skal man bare lige først igennem her. Ja, så går du den her vej. Og mig og Emil vil måske godt, eller vi har regnet med, for mere at vi lave en lille let's play herinde på serveren. Ja. Og der står så 2 folk. Et lille hus der. Fuck. Det var ikke lige med vilje det her. Jeg må nemlig ikke åbne døre herinde. Ups. Så kan man gå videre ned. Men så pas på, at du godt drukne her tager, så bare lige komme op med det samme. Så det var bare survival. Så går du herhen. Hvor er du? Herop. Jeg finder dig. Bag dig. Der. Så går du herop. Og det her, det ved jeg så ikke, hvad for en stor demstut, de har lavet her. Det bliver måske sådan noget. Hvor er den der by derhenne, du har lavet? Hvad for en by? Den der lille by der, vi havde. Eller vi var henne ved lige før. Nå, Smileby. Ja. Hey, prøv at skrive /warp Smileby. Så kommer du til en vild fed by. Så er jeg ved Smilebyen. Velkommen til Smileby. Så er det sådan en lille rum med nogle chests, som du ikke kan tage noget fra. Ja, der var bare så ikke nogen ting i den. Det var heller ikke i den. Og så er der en lille by her. En shop derovre. Er der mere på serveren, vi har glemt? Folk, jeg har slet ikke set de her shoppe. Er Der er nok lavet meget nyt. Ja, er der noget, vi har glemt mere på serveren? Nej. Skal vi sige, det var det for i dag, og så se med, når vi laver vores let's play. Ja. Hej YouTube.